Antboy er jo et symbol på selvopoffrelse og heltemod. Han har gjort denne her by, vi lever i, til et tryggere sted. Hvem er du? Antboy har tilsyneladende fået konkurrence fra en helt ny forbryderbekæmper. Nå, Antboy, det er bare dig. Hvad mere med det? Jeg troede, du var ham der skaterhelten. Han er bare så hurtig, ikke? Og så hjernedødt svedig til at slås. Er det ikke dig, der altid siger, det vores pligt at beskytte Middelund? Ikke mod andre superhelte. Han er jo ikke nogen superhelt. Du er misundelig. Måske skal du bare lade ham klare forbryderne i Middelund fra nu af. Hvorfor er det så vigtigt for dig, hvad andre mennesker synes? Jeg hedder Alicia Dufour. Jeg er den nye administrerende direktør. Jeg har besluttet mig for at sige ja til deres tilbud. Jeg har hyret Albert Gimmelkrog til at producere sit Hercules-serum, der gav op sine kræfter. To superhelte mod en superskurk. Hvad for en superskurk? Ford eller Loppen? Jeg ved ikke, hvad I er ude på. De stopper nu. Det er det dummeste, jeg nogensinde har hørt. Pas på. Ved du ikke nok? Jeg skal nok klare det her. Jeg holder øje med dig, Loppe. Pissemyre.